Hej, jeg er gerne vil lave mine negle, og de koster en 20'er, og jeg vidste lige, hvad der var med. Der var 24 negle med, og så var der en neglefil med, en lyserød, en blå, og så var der den her kæmpe negle lige med, og så var der den her til neglene, så ja. De mor skal bare holde sin beep. Så vi bor i lejlighed, og det er så irriterende, når det er, at morerne de er der. Sådan, jeg prøver lige på min blush. Og jeg har fået noget blush på i dag. Så har jeg fået en hånd på. Laver lige en ASMR. Så en ASMR. Og så lige en ASMR. Og lige en ASMR med min Paloma blush. Så nu har jeg fået den anden på. 3, 2, 1. Så kom de på. Så ja. Jeg kommer til at file det, men det kommer jeg ikke til at gøre på videokamera og sådan noget. En lille ASMR. Girl. Må jeg få din negle? Her er i farven Berlin. Den er altså også